Den dag bilen kørte galt, fik jeg en gave. Hornbæk Helsingør. Jeg er oppe i Rundetårn året efter, Sjælland Rundt 95, og i 96, Roløb i 2003, halvmarathon, Danmark-Sverige, to DHL-stafetter og en Royal Run. Jeg hedder Flemming Nøjing, jeg bor i Tostrup Gård i Tostrup, og jeg ligger på maven, fordi jeg har haft mange siddesår gennem mange år, og har valgt at bruge den for at forebygge siddesår, så jeg på den måde kan leve længere og samtidig få en masse ud af livet. Jeg brækkede ryggen den 30.9.86. Der skete jo det, vi kører ud af landevejen. Og så lige pludselig kommer der en hvips ind i bilen. Og chaufføren er, allergisk og bliver stukket af den hvips og mister kontrollen over bilen. Og vi kører så galt, og jeg flyver ud af vinduet. Og så konstaterer jeg, at jeg har brækket ryggen. Men den dag bilen kørte galt, fik jeg en gave. Alternativet, det var jo, at jeg kunne have været død eller værre endnu, ikke? Hjerneskade eller noget andet. Jeg kunne have været en grøntsag. Det allerførste, jeg lavede, det var jo i 93, hvor jeg kørte Hornbæk Helsingør. Og så kørte jeg op i Rundetårn året efter på lidt under 20 minutter. Og så havde jeg set det der cykelløb Sjælland Rundt og fik den skøre tanke, at det skulle prøves. Så det gjorde jeg så i 95 og i 96, og så kørte jeg så Broløb i 2003, halvmarathon, Danmark-Sverige. Der har jeg så siden kørt to DHL-stafetter og en Royal Run. Det har været fedt. Altså, det kan godt være, det er hårdt, og jeg plejer altid, når jeg kommer 500 meter, at have en diskussion med mig om, hvad fanden er det nu, der ruder ud i, og du er sindssyg. Og før eller siden, så er jeg kommet så langt, at jeg blev enig med mig selv om, at jeg lige så godt kan køre resten af vejen, fordi der er længere tilbage. Jeg var vant til at modstande det, der gør, at jeg gør det. Hvad var det, du kaldte det før? Pessimist. Pessimist? Hvad er en pessimist? Det er en positiv optimist. Ja. En, der aldrig gør op. Ja. Det er sådan en ja-hat, hvor lyset ikke slukkes. Sådan. Jeg kan stort set alt det, jeg kan i en kørestol. Det tager bare længere tid. Jeg kan ikke nå øverste hylde.